Okay, der er flere af dem. Nej, nej, fuck, hvad laver jeg? Nej, hvad laver jeg? Og med disse jernstrømpebukser kunne jeg for altid blive den fantastiske sølvprinsesse, som jeg nu altid gerne vil være. Goddag, mit navn er Jens, og det er endnu en gang tid til at gå ind game i Minecraft. Hvad der skete sidste gang var jo, at jeg rendte rundt ned i grotten her og opdagede en lyd, og ikke rigtig kunne finde ud af, som I kan se ligesom off camera, så prøvede jeg mig virkelig frem med at finde ud af, hvor fuck den lyd den blev af. Men jeg kunne ikke rigtig finde noget som helst. Jeg minede i alle forskellige retninger, jeg kunne ikke finde noget. Så prøv så at gå længere ned. Og nu lige jeg har her, og sådan tusindvis af mennesker skrev til mig i min sidste video, at man godt kan lave, elevator. Og ja, jeg har lidt forladet mig min egen elevator med de her tusind stiger her frem og tilbage. Eller op og ned snarere. Men her er det nye sted, hvor jeg ligesom er kommet langt ned, så har jeg faktisk fundet noget. Endelig, jeg har fundet en grotte ned i jorden, ja. Grotte eventyret kan starte. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvor fanden det var. Her var det. Og som jeg også kan se, ligesom jeg har ikke rigtig fundet ud af ligesom videre, hvad der var henne. Jeg vil lidt vente til, at jeg filmede med at finde ud af, hvad præcis der var. Så, lad os se, hvad der er. Har jeg nok torches? Det har jeg vel forhåbentlig. Jo, det skal nok blive sjovt, det her. Der er lavet guld hernede, det er allerede godt. Guld, jeg skal lige have fundet ud af ligesom... Det virker ligesom til... Min egen teori omkring guld. Ja, nu begynder jeg allerede at snakke, så jeg kan godt begynde at klikke væk. Ikke klikke væk. Min egen teori ligesom omkring guld, det virker... Øj, hvad fanden er det? Og det er det der blå tingesmærk, det er også noget nyt, eller ikke nyt, men lapis lazuli. Sikkert, det lyder fransk. Men ligesom med guld, det virker som værende ligesom det mest ubrugelige materiale nogensinde egentlig. Også det mest sjældne materiale, fordi at hvis du laver sådan svær eller, rustning hedder det, sorry, eller noget andet med det, så virker ligesom til at være af samme kraft eller styrke som bare jern, hvis nok. Ja, men ligesom, man skal hellere lave det ud af diamants. Men ligesom, det eneste, du kan lave guld til, er vel sådan, et kompas, er det? Nej, nok ikke kompas, men det der ur, som ligesom kan sige, hvad klokken er, eller hvornår det er dagslys, og så videre, så videre. Måske lige skal lave mig en fucking trappe ned, eller sådan noget. Skal jeg ikke? Nej, det er fint. Og så gør jeg lige det her system igen, som jeg gjorde før, med hvor at, jeg ved, hvor vejen er. Det er der, hvor de to er. Okay, skal jeg bruge den op, eller jeg har også en ny i det. Ah, fuck, jeg bruger den bare op. Så er jeg også lidt halsret, så jeg skal lige passe på, jeg skal prøve at snakke så meget som muligt, eller i hvert fald komme videre med det her. Nu opdager vi noget. Ja. Hvad lyder det? Altså, vi finder rigtig mange ting rundt omkring. Der er lyden igen. Ja, der er lyden igen. Og der var nogle mennesker, som der ligesom sagde, hvad hedder det, at, og det er sjovt det her. Ligesom min egen teori på sidste... Ja, fuck det her. Min egen teori ligesom på den der lyd var ligesom med, hvad hedder det, at lyden, som der kommer, er lyden, hvis der er en grotte, der er i nærheden. Og så ligesom så nogle folk, som der så siger, nej, det er ikke en grotte, det er bare et ubelyst område. Jamen, hvad fanden er en grotte så, hvis ikke et ubelyst område? Der er ikke så meget lys hernede, andet end selvfølgelig lavaen. Hvor er det her det endte? Nej, fuck, der er også noget hele vejen dernede. Fuck, så skal jeg til at finde ud af, hvad det er. Men nej, jeg tror ligesom, hvad jeg leder efter, er egentlig en dungeon, faktisk. Fordi at, ja, er det ikke ligesom der, hvor at finalestedet sker? Gud, hvis jeg skal kunne klare alt det der, så skal jeg have... Okay, jeg tænkte på, om jeg skulle hele vejen op igen for ligesom at skaffe jord. Men nej, vi har andre muligheder, som der kan sørge for, at vi ikke falder i vandet, skulle jeg tage at kalde det. I hjernet, eller i lavaen, er nemlig det her. Er vi kommet videre? Jeg tror, vi er kommet videre. Ja, vi er kommet videre. Awesomt. Er vi kommet hen til noget specielt? Nej. Pis. Ej, hvor antiklimaks det her, mand. Ned. Der er også noget deroppe. Hvad helvede var deroppe? Nu troede jeg lige, at jeg skulle hele vejen tilbage igen sådan en uge med lommerne tomme. Med jern, godt nok, så de er ikke tomme, de lommer, men I ved ikke, hvad jeg mener. Er der noget deroppe? Jeg tror ikke, der er noget hele vejen deroppe. Jo, for jeg har sgu noget deroppe. Og jeg synes, jeg kan høre en zombie. Vi kommer sgu ud på eventyr alligevel. Godt lavet. Yes, jeg kan godt høre en zombie. Vi fik sgu en form for klimaks i den her episode alligevel. Det kunne jeg bare passe på, at jeg ikke falder i lavaen. De er endnu tættere på. Ja, de er ret så tæt på. Nu døde den. Det faldt i lavaen. For satan, retarderet zombie. Hvor er du henne? Zombie. Det her er ikke en sang, men noget jeg lige har fundet på. Zombie.
Du står jo lige der. Oh, okay. Hej Sammy. Oh, der er en mere. Oh, fuck, der er mange. Shit. Er der fire? Hvor mange er der? Jeg tror, der er en spawner her i nærheden eller sådan noget. Eller også er det bare en hemmelig klubhus, som jeg har stønnet ind i. Må jeg ikke være her? Oj, okay, goddag. Okay, vi kommer sgu ud på noget eventyr alligevel. En anden ting, ligesom da jeg spillede Minecraft rigtig meget før i tiden, så ved det, så ligesom når man var nede i dungeons og så videre. Du kan... Oh, ja! Yes! Jeg tror sgu, vi har fundet noget. Vi har fundet en creeper. Nej. Nej. Ja, okay. Noget som der ligesom, åh, ja. Ja, vi har sgu fundet noget hernede. Åh, gud, det er godt gjort det her. Præcis hvad der var, jeg ledte efter. Det blev en god dag alligevel. Eller måske en skrækkelig dag, fordi at... Okay. I hvert fald før i tiden, nemlig da jeg spillede rigtig meget Minecraft, og så, så var jeg altid fucking skræmt af dungeonsene her. Fordi at det ligesom, det er så skræmmende og sådan, åh, hvad vækker der omkring sig? Lige pludselig står der en creeper eller sådan noget. Ui, ja, hvad sagde jeg? Fucking god timing. Ikke fucking dræb trappen. Jeg skal derop. Og hvad hedder det? Det kan stadig skræmme mig en lille smule, fordi at igen... Hvad er der hernede? Åh, fuck man. Jeg skal også kunne finde vejen hjem igen. Åh, det er skræmmende det her. Det er faktisk lidt skræmmende. Vent, er det her... Det er da også her, at man... shit, det er min sidste lys. Åh, gud. Jeg skal hjem og få lavet mig nogle flere lys. Eller få... Har ikke noget træ på mig? Ej, ikke noget træ på mig. Damn, det var det på vejen hjem, var det ikke? Jo, det var det vist nok. Okay, godt. Hvis jeg skal spille i enten mods, eller med mods, eller ligesom de der specielle server, som sådan noget, som... Hey, fuck, hvad satte den der? Det var... Diamants, jo, vi har fundet diamants. Ej, hvor... Achievement gets diamonds. Ja, yeah, fuck, hvad i 90'erne? Hvorfor 90'erne? Jeg ved ikke, om det er noget med det at gøre. Åh, ja. Nu okay, okay, jeg skal op igen med de her diamanter her, fordi nu bliver det ekstra meget epic det her. Okay, nu er jeg lidt i dilemma, fordi nu ved jeg ikke, hvad jeg skal kalde den her video, om jeg skal kalde den for enten en grotte eller diamanter. Jeg tror måske, jeg skal kalde den diamanter, fordi at en ting ligesom, jeg har stillet spørgsmål rigtig mange gange i den her serie, ligesom med, hvad skal jeg bruge min tid på? Og rigtig mange siger ligesom, at du skal bruge tiden på at skaffe diamanter, og ligesom, og når jeg ligesom spørger ligesom folk, hey, hvad skal jeg lave i næste video, så siger folk sådan, find diamanter. Så har vi fået det gjort, så fucking, efter 16, eller efter 15 videoer, nu er episode 16, så var der sgu også i salgshenserne på tide. Jeg kan ikke finde ud af banden. her diamanter, jeg er lidt hyped over det. Skal jeg lave noget med dem nu, eller skal jeg gemme den? Jeg tror nok helst, jeg skal gemme den, det ville måske egentlig være meget praktisk. Og meget pludselig, også lige pludselig. Jamen altså, diamanter kommer da også meget pludselig. Det er jo, lad os skål på det, simpelthen. Jeg har stadig noget cola hernede. Skål lige hjemme tilbage i, eller hjemme i stuerne, eller kommer man på, hvor I ser den her video. Rigtig mange ser video på iPads og computer og så videre. Eller på iPads i hvert fald. På iPads kan du se. Jeg skal ikke begynde at rappe nu, fordi jeg nu skal ned på eventyr. Den her retning her. Her diamanter. Det skal jeg have mig en t-shirt med, eller sådan noget andet. Jeg har fundet diamanter, jeg er ikke længere noob. Eller er det? Det ved jeg ikke. Nu venter jeg kun på ligesom, at folk de sådan skriver en kommentar med, det er så ellers så nemt at skaffe diamanter, fordi jeg har ikke noget liv uden for YouTube. Eller, nu skal jeg ikke snakke alt for meget om mig selv. Okay, nu er vi klar til det her eventyr. Er det ikke lidt for... Det her, sådan der. Okay, godt. Jeg skal altså ikke blive brændt på vej ind til eventyret. Okay, nu er jeg klar igen. På at komme videre ind i den her sens dungeon, som der jeg har fundet. Og det er også en anden ting. Eller det er måske den samme ting. Ligesom jeg vil gerne videre ind i dungeon, se hvad der er. Jeg leder, jeg skal lede efter kister og sådan noget. Men man bliver stoppet på vejen af alle de her jern, som der er lidt hist om her. Jern dør. Ui, okay. Jeg tror ikke, der er noget herinde. Nope. Nej, der var ikke noget derinde. Var ikke den her vej? Det var den her vej, og så var det opad, jo. Jerndør, det skulle jeg også have skaffet mig. Hvad har vi så herinde? Hvad har vi herinde? Hvad har vi herinde? Okay, der begynder... Hvor er I?
Okay, fuck i helvede! Han var sgu ellers plantet lige der. Okay, der er flere af dem. Nej, nej, fuck, hvad laver jeg? Nej, hvad laver jeg? For helvede, det er fucking knapperne, mand. Åh gud, der er mange af dem her. Åh gud, åh gud, fuck, Jesus. Vi bor de bæster. Jeg ved ikke, hvem jeg er, jeg lige skaffet diamanter. Jeg har ikke brugt dem til noget nu. Okay, det bliver med at komme. Jeg tror meget vel, det er heroppe, at der er den der, spawner måske. Åh, oh, der er også en, fuck, de fremler sgu da med dem hernede. Fuck i helvede. Hvad laver I alle sammen? Gud i helvede også. Huh. Der var flere mænd. Jo, der er fucking en gruppe af dem hernede. Åh, oh, gud. Kan jeg skaffe to af dem på samme tid? Vi laver kraft en gangbang her. Oh, what? Hvad? Hvad? Nej, for helvede også. Jeg var lige ved at blive til PewDiePie der. Fuck af helvede. Oh, nej, fuck. Nej, for her, oh, shit, mand. Det er bare Minecraft. Der er ikke noget i det. Åh, gud, hvis jeg skulle være slender, så bliver det virkelig fucked, kan jeg mærke. Fuck, jeg ved det også. Åh, mand, jeg vil gerne snart have en holde en pause. Mit hjerte kan ikke holde sig mere. Er der også nogen på den der side der? Åh, mand, åh, der er også nogen dernede. Kan ikke bare lukke døren. Vi ses senere. Åh, ja, jeg har fundet noget. Åh, oh, jeg har fundet noget. Det er en spawner. Det er en... Og det er til... Enter Dragon Tingesten. Ej, hvor I er godt lavet. Jeg kan komme ind til Enter Dragon nu. Det er en spawner, det der er det ikke. Kan jeg ikke smadre den? Kan man ikke smadre dem? Jo, det kan man sgu godt. Ah, cool. Jeg troede jeg, ellers, jeg skulle til at se fakta i den og så videre. Men portalen, jo. Godt lavet. Fantastisk. Åh, oh, er det her det perfekte sted at stoppe videoen? Det er det muligvis. Nå, der er også en kiste der. Den skulle måske også lige tage. Åh, jern. Godt lavet. Men, fuck, man. Jamen, så tusind mange ting, at... Hvad skal jeg kalde den her video? Eventyr, altså... Når man endelig er kommet ned i en grotte, så har man endelig fundet en hel masse ting. Det er godt lavet, det her. Det må jeg sgu nok sige. Og de skal lade det inden, ikke også? I kan bare fuck af med jer. I er ikke lige så awesome som jeg er. Bitch. Okay, i hvert fald. Jeg tror så, at den her video her, tusind tak, fordi I så med. Nu skal jeg bare skaffe mig nogle, ender øjne, eller noget sådan, så jeg kan komme ind i den her portal her, og så komme hen til Ender Dragon. Det er måske det, jeg skal, det er nok ikke det, jeg skal i næste video, fordi jeg skal nok lige ligesom få skaffe mig noget bedre udstyr og så videre, og jeg skal også lige finde ud af mere, hvad der sker i den her dungeon hernede. Det er måske nok det, jeg skal lave næste video, men jeg skal i hvert fald lige holde en sidenote på, at det her sted nu fungerer, og jeg er fucking hyped på, at jeg har fundet det. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Husk at se med igen næste gang. Flere eventyr hernede i dungeon. Og så, hvorfor laver sådan med hænderne lige pludselig? Ja, flere eventyr hernede i dungeon, ja. Og så ses vi altså mig igen næste gang. Minus.